Hej, velkommen til Metal Review. I dag så skal vi se på den nye Godzilla-film, og så tager vi også et hurtigt kig på de gamle film og sådan om Godzilla. Det gør vi, fordi at i år så er det 60 jubilæum for Godzilla. Så lad os komme i gang. Godzilla blev skabt i 1954, cirka 10 år efter bomberne blev smidt over Hiroshima og Nagasaki. Og nu skal jeg lige høre lidt om de gamle film. Den første film, som hedder Gojira, også kendt som Godzilla, King of Monsters i den amerikanske dubbing. Den er mere alvorlig i tonen i forhold til de andre film, selvom det bare er en fyr ind i en gummidragt og miniatyrsæt. Og der er ikke mere der er mere at fortælle om de gamle film. Dem som jeg har set, og dem som jeg har set ud over den fra 1964 er Godzilla 1985, Godzilla mod Biollante, Godzilla mod King Ghidorah, og Godzilla mod Mothra, og Godzilla mod Dinosaurier. Filmene, hvis de er rigtig gode, men helst starte med at se den etteren, og så sparker jeg gå frem, bare fordi du hjælper sig. De har ikke rigtig meget forbindelse med hinanden. Den nye film er ikke udgivet af Toho, eller dem der så har udgivet i originalen. Den blev udgivet i Japan af Toho, og blev udgivet i resten af verden af Warner Bros. Og Legacy. Toho er det studie, som så har produceret alle de gamle Godzilla, som de også skal lavet nogle af de der Kurosawa samurai film fra langt tilbage. Og de der nogle af de andre film. Men den nye er instrueret af Gareth Edwards, som der også har lavet Monsters, for jeg har set den. Jeg synes at det var en fed film, og den var virkelig fed. Men så selvom det var lidt dårligt at Godzilla var lidt dårligt at Godzilla ikke blev vist, at man ikke så meget til ham, man så en hale og sådan noget indimellem. Selve filmen, vil jeg sige, selve monstret, men ikke noget der ødelægger filmen for mig. Selve Godzilla i denne film er den største forhold til nogle af de andre i de tidligere film. Han er den højeste af dem. Jeg kan ikke huske hvor høj han er. Filmens hovedrolle er Bryan Cranston, som I nok kender bedst som Walter White fra Breaking Bad. Han bruger de ikke så meget, men de kunne have brugt ham. De kunne have brugt ham mere, end hvad de gjorde. De brugte meget mere i traileren, vil jeg sige. Men det er hvad jeg mener. Men ellers var han god i filmen, og det var jeg at sige om det. Er der andre film med kæmpe monstre som Godzilla? Det er der er Gamera-filmene. Og så er der mange andre film. Der er en film, som vi skal holde jer væk fra hvis I vil se alle Godzilla-filmene. Og den er Godzilla fra 1998. Den er et stykke lort i forhold til de andre Godzilla-film. Den er ikke troet, hvad Godzilla er som hele konceptet, så det mere har jeg ikke rigtigt at sige. Den er ikke ret god efter min mening. Og den er bare ikke god, så holder jeg væk. Og hvis I ikke holder jer væk, så kan I ende op med at blive lige så skør som mig. Sidde og snakke ind i kamera. Okay? Så der er en advarsel, at I kan ende op med misforstanden. En helt særlig form for særlig gren af filmen, som der hedder kaiju. Så hvis man oversætter det lige ud, så kommer det kæmpe monstre. Min bedømmelse af den nye Godzilla-film 2014, det er 8 ud af 10 horn. Men hvorfor er det horn og ikke stjerner? Fordi det havde mistet reviews. Hvad ellers skulle jeg give det? Stjerner eller hvad?
Er du fucking dipshit popdreng, eller hvad? Godt så. Men det er alt fra mig. Jeg har været, det har været en fornøjelse. Jeg er Metal Thomas Horn, og pas godt på jer selv. Subscribe, like, følg mig på Twitter, Facebook og YouTube. Glem ikke subscribe. Alt det pis der. Læg en kommentar nede under den her video her for at se hvad I synes om det. Og det kan være næste gang så kan det være at I'm gonna rip you thread by thread and going to give my opinion on it. Det var Metal Thomas signing out. Stay heavy.